1958. Nej. Du er jo en kop, ja. Ja, men det plejer så bruger jeg det. Nu bruger jeg det. Jeg til at du bliver over. Et grønt træ, en vipstjert, de elsker nemlig dig. Er du dusme, himlens fugle? Har du en pakke? Ja, ja. Ja, ja. Nej. Ja, ja. Men jeg har fundet han. Jo. Hvad har du mig? Røy. Ja,